En gang levede på denne afsides egen 2 søstre, der begge var ude over deres første ungdom. De var døbt Martine og Filippa, efter Martin Luther og hans ven Philippe Melanchthon. Og de anvendte al deres tid og næsten hele deres lille renteindtægt på velgørenhedsarbejde. Tak. Tak. Deres far havde været præst og profet, stifter af en from kirkelig sekt, der var agtet, måske også en smule frygtet. Præsten havde giftet sig sent og havde nu været død længe. Hans disciple blev år for år færre, men de søgte dog stadig sammen for at læse og udlægge Guds ord og for at ære deres mesters ånd, som de følte var hos dem. Jerusalem, mit hjertes hjem, du evigt kære navn. Ængste sig du omsorgsfulde for din daglige brød og glæde. Kryb og stene, ej du rækker til det barn, der bærer brød. De 2 søstre havde en fransk tjenestepige. Hun hed Babette. Dette kan forekomme ejendommeligt for et par puritanske damer, bosat på så fjern og øde en egen, og fortjener en forklaring. Babettes tilstedeværelse i de 2 søstres hus var at finde dybt inde i hjertets lønlige verden. Som ung havde Martine og Filippas skønhed været samme art som blomstrende frugttræer. Man så dem aldrig på baller eller i selskaber, og egnens unge mænd gik i kirke i håb om at se dem. I præstens menighed blev jordisk kærlighed og ægteskab regnet for ting uden større betydning. Kun tomme illusioner. I min gerning er mine 2 døtre min højre og min venstre hånd. Vil de berøve mig dem? Dog havde disse 2 skønheder vakt uro i hjertet hos 2 unge herrer og grebet ind i skæbner, der kom fra den store verden udenfor.
Den ene var en ung officer ved navn Lorenz Løvenhjelm, der havde levet et muntert liv i sin garnisonsby og var kommet i gæld. Salen rätt! Meddelar kapten. Salen ställer upp med 20 man. Lorenz, du måste ta dig samman. Nej. Du reser till din faster i 3 månader. Till den gamla? Ja, På Norrvarsborg? ja, På Jylland? ja. På herrgården Norra Varsborg får du tillfälle att tänka över ditt levnadssätt och komma på bättre tankar. Velkommen til Nørre-Vosborg. Kom, så skal jeg vise dig dit værelse. I dette øjeblik stod der pludselig for hans indre en magtfuld vision af en højere og renere tilværelse uden kreditorer eller faderlige formaninger, med en blid engel ved hans side. Gennem sin gudfrygtige tante skaffede han sig adgang til præstens hus. Martha, stå dog ikke bare der. Gå ud og hent din klud.
Miskundhed og sandhed mødes, kære brødre og søstre. Retfærd og fryd skal kysse hinanden. Han gentog sine besøg, men det syntes ham, at han blev ubetydeligere for hver gang. Förlåt mig. Guds veje går midt gennem havet, og over de sneklædte bjerge, hvor menneskeøjet ikke ser nogen sti. Amen. Jag reser bort för alltid. Får aldrig se er igen. För här har jag lärt att livet är hårt och obönhörligt. Och att i denna världen finns ting som är omöjliga. Når de andre unge officerer snakkede om deres kærlighedsaffære, var han tavs om sin. For betragtet fra officersmessen, og så at sige set med dens øjne, var det jo en bedrøvelig affære. Lorenz. Hur kan det komma sig att en husarlöjtnant blir besegrad och avväpnad? Och en liten samling fromma tungsinta som inte ens har till salt i gröten. Att jag inte kan släppa bilden av den här vackra flickan. Du är en drömmare, Lorenz. Jag vill inte vara någon drömmare. Jag vill vara som er. Jag har beslutat mig för att glömma allt som hände på västkusten. Från och med nu kommer jag endast att se framåt, inte tillbaka. Jag ska bara tänka på min karriär. Och det ska komma en dag då jag ska spela en lysande roll i en stor värld. Han ægtede en af dronning Sofies hofdamer. På den tid var fromhed på mode ved hoffet. Han fik nok gavn af ord og vendinger fra præstens hjem, der var blevet hængende i hans bevidsthed. Vi anropar Herren om barmhärtighet. Med kärlek ska vi utföra Guds gärning. Kan du huske den tavse unge mand, der dukkede op så pludselig, og som forsvandt kort efter? Ja. Non essere gioia mia con me crudele. Et år efter kom en endnu mere betydningsfuld person. Den store sanger Achille Papin fra Paris, der havde sunget på Hofteatret i Stockholm.
thank you very, very much. A nice evening. Je vous remercie beaucoup, madame. Vous êtes gentille, merci. Merci, madame. Stockholm est une ville charmante. Oui. Le Nord vous offre un éventail de jolies villes. Je voyage beaucoup, mais dans le fond, je préfère être seul. J'aime le silence. Le silence et le bruit des vagues. Alors, il faut que vous alliez sur la côte de Jutland. C'est grandiose et sauvage. Là, vous pourrez vous rassasier de grand air, vous repousser. Je connais un lieu. Vous pouvez habiter chez l'épicier. Men Achille Papin hensank i en slags melankoli, og med et så han sig selv med frygtelig klarhed, som en gammel mand ved enden af sin kunstnerbane. Dieu Tout-Puissant, ta miséricorde atteint le ciel et ta justice va jusqu'au fond des océans. C'est une diva. Bientôt, elle aura Marie à ses pieds. Bonjour, monsieur le pasteur. Bonjour. Je suis venu dans votre beau pays pour des raisons de santé. Je loge chez l'épicier. Je serais très heureux de donner des leçons de chant à la jeune demoiselle qui demeure ici. Elle a une bien jolie voix et, en travaillant un peu, nous en ferons une voix d'ange. C'est important pour célébrer la gloire de Dieu. Vous êtes papiste? Oui, catholique, papiste. Entrez, monsieur Achille Papin. J'ai parlé à ma fille, monsieur Papin, et je vous donne mon consentement. J'en suis ravi et vous remercie. Au revoir, monsieur le pasteur. Au revoir, monsieur Papin. Au revoir, mesdemoiselles. Au revoir, monsieur. Et à bientôt. Oui.
monsieur. Ah, merci. In gran vino calda la festa, una gran festa fa preparar. Se trovi in piazza qualche ragazza, te con quella cerca mirar, te con quella cerca mirar, cerca mirar. Très bien. Vous serez comme une étoile au firmament. Personne n'aura chanté jamais aussi bien que vous. Vous serez l'unique étoile. Les autres s'éteindront d'elles-mêmes. L'empereur viendra vous entendre, mais aussi la petite Cosette du faubourg. Vous avez assez de talent pour distraire les riches de leur richesse et consoler les pauvres de leur misère. Nå, lille Filippa, gør du fremskridt hos Monsieur Papin? Ja, far. Viens, une voix t'appelle, qui chante dans mon cœur. Viens, ne sois pas rebelle, c'est bien la voix du bonheur. Je tremble, mais j'écoute, j'ai peur de mon bonheur. Désir, amour et doute combattent dans mon cœur, combattent dans mon cœur. Viens, ma beauté que j'adore. Je te ferai grande dame. Je affaiblis mon âme, je affaiblis mon âme, je affaiblis mon âme. Viens, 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 une voix t'appelle. Je tremble, mais j'écoute. Viens, ne sois pas rebelle. J'ai peur de mon bonheur. Partons en ma beauté. J'ai peur de mon bonheur. Viens, tout mon cœur t'appelle. Tu seras grande dame. Affaiblis mon âme. Oh bien, oh bien. C'est toi que j'aime, ton cœur et mon cœur même, l'amour nous unira. C'est toi que j'aime, ton cœur et mon cœur même, l'amour nous unira. Touré. Partons, c'est toi que j'aime, ton cœur et mon cœur même, l'amour nous unira. L'amour nous unira.
L'amour nous unira. L'amour nous unira. C'est de ça. Bonjour madame, bonjour madame, bonjour madame. Na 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 li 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 la la la. Jeg ønsker ikke at fortsætte mine sangtimer, og jeg vil bede far om at give Monsieur Papin besked om min beslutning. Guds veje, mit barn, går også lige gennem elvene. En cadence. Vil de være god og give dette til deres logerende? Ja. Adieu ma vie, adieu mon cœur, adieu mon espérance. Achille Papin tog med den første båd til Frederikshavn og siden tilbage til Paris. Det hus derovre. Mange år senere, en septembernat i 1871. Kom dog indenfor.
Mesdames, vous souvenez-vous de moi? Kan de huske mig? Ah, quand je pense à vous, il me vient le parfum de Når jeg tænker på dem, er mit hjerte fyldt med vilde liljekonvaller. Vil erindringen om en franskmands hengivenhed bevæge deres hjerte til at frelse en fransk kvindes liv? d'une femme française. L'infortunée porteuse de cette lettre. Den ulykkelige overbringer af dette brev, Madame Babette Hersant, har, som også min skønne kejserinde selv, måttet flygte fra Paris. La guerre civile a fait rage dans nos rues. Borgerkrigen har raset i vores gader. Madame Hersants mand og søn er blevet skudt. Elle a échappé de justesse. Selv undslap hun med nød og næppe general Gallifets blodplettede hænder. Elle a perdu tout ce qu'elle possédait. Hun har mistet alt, hvad hun ejede, og våger ikke at forblive i Frankrig. En nevø af hende er kok på skibet Anna Kolbjørnsen, der sejler på Frederikshavn, og han har skaffet sin tante skibslejlighed. Hun er kommet til mig for at spørge, om jeg kendte gode mennesker i Danmark. Dette bragte øjeblikkeligt frem for mit blik deres billede, der er mit hjertes helligdom. I 35 år, frøken Philippa. Har jeg begrædt, at deres røst aldrig kom til at fylde den store opera i Paris? Lorsque je pense à vous, honoré, respecté, entouré d'une chaleureuse... Når jeg nu i aften tænker på dem, uden tvivl omgivet af en munter og kærlig børneflok, og på mig selv, en grå og ensom mand, glemt af dem, der engang tiljublede ham og tilbad ham, så føler jeg, at det er dem, der har valgt den bedre del her i livet. Hvad er berømmelse? Graven venter os alle. Og dog, min tabte Salina, mens jeg skriver dette, føler jeg, at graven ikke er afslutningen. I paradis skal jeg atter høre deres stemme. Der vil de være den store kunstnerinde, som det var Guds mening, at de skulle være. Og hvor de vil henrykke englene. Babette kan lave mad. Modtag mine damer en ydmyg hilsen fra den ven, der engang var Achille Papin. Madame, nous craignons de ne pouvoir honorer vos services. Nous n'avons pas de revenus assez importants pour nous permettre d'avoir à notre service une servante douée d'expérience. Mais je ne veux travailler que pour les amis de Monsieur Papin. Je travaillerai pour rien si vous ne me prenez pas à votre service. Je n'ai plus qu'à mourir. Oh non, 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 non. Restez avec nous. Oui, restez avec nous. De skal lægges i blød. Vous les mettez à tremper. Ça. Oui. Lægges i blød. Lægges i blød. Oui. Vous coupez.
brød. Lægges i blød. Un peu de bière. Lidt øl. Et comme ça. Passez au sigte. Tamis. Oui, passez au tamis. Øllebrød. Øllebrød. Oui, oui. Så skal det koges en time. Bouillir une heure. Koges. Koges. Bonjour, monsieur Larsen. Goddag, madame Babette. Oignon. 2 løg. 2 løg. Sukker. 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 20 skilling. 20 skilling. 20. 20 skilling. 20. Merci. Au revoir, monsieur Larsen. Farvel, madame Babette. Farvel. Værsgo. Tak. Tak, Babette. Det er utroligt. Siden Babette er kommet, har vi flere penge til rådighed. Babette havde nu været i huset hos præstedøtrene i 14 år. Ikke frisk. Ikke frisk. Mine fisk ikke friske. For 2 minutter siden svømmede de ud i vand. Kom med hjem. 30 skilling. 20 skilling. 30. 30. 40 skilling. 30. Så kom med din ko, så må du få dem. Tusind tak. Kan jeg få de 2 for 30? Nej, nu må det være slut. Koster 50. Færdig. Værsgo. Goddag. Bonjour, madame Babette. Jeg skal bruge et lille stykke flæsk. Det sidste, jeg fik, var harsk. Det kan jeg ikke forstå.
Savner de slet ikke Frankrig? Min eneste forbindelse med Frankrig er en lotterisævel, som en trofast veninde i Paris får nu hvert år. Det var ikke meget. Tak. Farvel. Au revoir, Madame Babette. Hun er dygtig. Ja, det er hun. Disse ungdomssynder vil blive dig tilgivet, Kristoffer. Kristus elskede os og frelste os fra vores synder med sit blod. Halleluja. Du som søger Kristus, ret dit blik mod himlens hvælving. Der ser du sporet af hans uendelige rige. Det evige lys. Til dit er riget, magten og æren i al evighed. Amen. Også tak, Herre, fordi du sendte os Babette. Hun hjælper vores små søstre, så de kan hellige sig de fattigste i din lille flok. Amen. Præstens disciple blev år for år en smule pirlige og trættekære, så der til tider kunne opstå små bedrøvelige skismer i menigheden. Selvom det er længe siden, Solvej, så husker jeg udmærket, hvor ung du var imod mig dengang. Nå, så andre husker, hvor ung jeg var. Men jeg husker, hvor jaloux du var. Du var sandelig ikke flink mod min stakkels mor. Skal vi ikke alle sammen synge, O Herre, lad dit rige? O Herre, lad dit rige på jorden. Ja, min gode Paul. Selvom du bærer apostlenes navn, så ved jeg, at du snød mig dengang. Det har jeg altid vidst. Og du har altid vidst. Du kan jo ikke engang huske, hvad du fik at spise i går aftes. Det var torsk eller grød. Jeg husker udmærket. Jeg har altid vidst, at du snød mig. Du stjal fra mig dengang. Så. Kan vi få ro? Tilgive mig, at jeg har bedraget ham. Ja, vi var jo så unge. Det er ingen undskyldning. Jeg var gift med ham. Det var dig, der tog mig. Ja. Du ville jo gerne selv. Du fristede mig. Tror du, Gud vil tilgive mig? Eller skal min sjæl pines for det, vi har gjort? Hvem? Min gode ven. Ja. Ja. Gud tilgiver alt. Ikke også, Martin? Kære søstre og brødre, I ved, at det den 15. er 100-årsdagen for præsten, vor kære fars fødsel. Philippe og jeg har længe set frem til denne dag, og vi vil gerne højtideligt holde dagen, som hvis vor kære far stadig var iblandt os. Ja, jeg vil ikke skjule for jer, at det for min søster og mig er en stor sorg at se den splid og ufordragelighed, der hersker iblandt os. Vi beder jer så mindeligt, fred og broderskab skal råde her. Jeg har gennemskuet dig, Kristoffer. Falsk er du. Halleluja. Jeg tror, vi slutter for i dag. Det er fra Frankrig.
Kom ind. Det er til Madame Babette har sendt. Tak. Det er fra Frankrig. Ja, tak. Bitte Babette. Der er brev til dig, Babette. Tak. Seigneur Tout-Puissant. Jeg har vundet i lotteriet. 10.000 francs. Tillykke. Tillykke, Babette. Tak. Det måtte jo ske. Herren gav, Og herren tog. Tak for hjælpen. Velbekomme. Kom ind. Jeg har et ønske, mademoiselle. ja, stig frem, Babette. Sæt dig, Babette. Jeg vil alene lave festmiddagen på præstens fødselsdag. Jamen, kæreste Babette, vi har slet ikke til hensigt at give en middag. Nej, min søster og jeg har bare tænkt på et helt beskedent aftensmåltid med en kop kaffe bagefter. Du ved jo, Babette, vi har aldrig budt vores gæster på andet og mere. Jeg vil lave en fransk middag. En fransk middag? En fransk middag? S'il vous plaît, pour une fois.
Un vrai dîner français. Un vrai dîner français. Jamen, så siger vi det, Babette. C'est entendu, Babette. Jeg vil betale med dagen med mine egne penge. Nej, Babette. Nej, det kan der ikke være tale om. Nej, det kan vi ikke tage imod. Non, Babette, à aucun prix. Mademoiselle, jeg har aldrig bedt dem om noget. Hør min bøn i dag. Den kommer fra mit hjerte. Babette har ret. Det er første gang, hun beder os om noget. Og sandsynligvis også sidste. Så siger vi det, Babette. C'est entendu, Babette. Merci. Jeg må bede mig fri i nogle dage for at give min nevø nogle direktiver den med dagen. Nå, din nevø. Ja, det var ham, der i sin tid sejlede der fra Frankrig til Frederikshavn. Tag du bare fri, Babette. Det er klart, Babette. Merci, mademoiselle. Hun forlader os nok snart. Hendes hjerte er allerede i Frankrig. Det ved vi jo. Bare vi ikke kommer til at svigte de gamle. Nu, når vi skal klare det hele selv. Der er hun her jo igen. Jo, men for hvor længe? Tak, Johannes. Velkommen, Babette. Har du haft en god rejse? Tak, mademoiselle. En god rejse. Har du fået ordnet alt efter ønske? Du traf din nevø? Ja, alt gik godt. Jeg har givet ham en liste over de varer, han skal tage med fra Frankrig. Forsigtig! Hey. Martine, jeg er ikke rolig ved alt dette. Nej, jeg er heller ikke tryg ved den franske middag. Alors, mes petites tailles. Der er hun. Dieu soit loué.
Varerne er kommet vel frem. Hvilke varer, Babette? Varerne til middagen. Pour le dîner français. Det er da jo ikke vin. Det er Clos Vougeot 1845. De chez Philippe Rue Montorgueil. Vi mente jo ikke noget ondt med det. Philippe og jeg ville bare opfylde Babettes bøn. Men vi har slet ikke forudset, hvad det kunne føre til. Og nu har vi indladt os med farlige kræfter, der måske bringer ulykke. Jeg kan ikke engang sige, hvad I får at drikke eller spise. Hvad må der skal ske med os? Nå, vis os din barmhjertighed. Tilgiv mig. Du må ikke græde, Martin. Hvis I vidste, hvor jeg tænker på min far i disse dage. Det er som om, man ser ned på mig. Ser sine døtre i færd med at bruge hans hjem til en heksesabbat. Vi skal forholde os tavse over for alt, hvad der hedder mad og drik. Halleluja. Af kærlighed til vores små søstre lover vi, uanset hvad der sker, ikke at sige et ord om maden eller drikkevarerne. Ikke en bemærkning skal slippe over vores læber. Tungen. Denne forunderlige lille muskel, der for mennesker betyder ære og hæder og gode gerninger. Men også utæmmelig ondskab og dødelig gift. Den dag, da vi fejrer højtiden for vores store mester, der vil vi bruge vort tunge til bøn. I taknemmelighed for alt, hvad han var for os. Herre, jeg lovet. Giv os din frelse. Det vil være, som vi aldrig havde fået evnen til at smage. Jerusalem, mit hjertes hjem, du evig kære navn. Ængste sig du omsorgsfulde for dit daglige brød og glæde. Gud og stene, ej du rækker til det barn, der bad om brød. Der er et brev fra fru Løvenhjem. Ja.
du i køkkenet og få noget at styrke dig på? Ja, tak. Det er fra fru Løvenhjelm. Hun skriver, hun har fået uventet besøg af sin nevø, general Lorenz Løvenhjelm. Han har talt med veneration om vores far. Hun spørger, om hun må tage ham med i aften. Vi har fået besked fra fru Løvenhjelm, at hun medbringer sin nevø, general Lorenz Løvenhjelm. Vi bliver altså 12 i stedet for 11 til middagen. Generalen kommer lige fra det svenske hof. Han har boet i Paris i sin ungdom. General. Vær kun rolig, mademoiselle. Der er nok til alle. Det er til skildpaddesuppen. Javel. Hold duen. Er der noget, du har brug for, Babette? Nej, mademoiselle. Alt er klar. Forfængelighed. Forfængelighed. Alt er forfængelighed. Jag har uppnått allt det du drömde om och tillfredsställt din ärgirighet. Men till vad nytta? I afton ska vi två göra upp med varann. Du ska bevisa för mig att jag valde rätt den gången. Guds vilje ske.
Derrière dit. Maintenant. Kan resultatet av en rad segrar under många år utgöra ett nederlag? Så. Nu kommer generalen og vores kære gamle fru Løvenhjelm. Hun hører til de trofaste. Ja. Hjertelig velkommen. Tak, at I ville se os. Tack för att jag fick komma. Tak fordi I ville køre den lange vej. God aften, fru Løvenhjelm. God aften. God afton, kära systrar. God afton, kära bröder. Sitt för all del. God aften. God aften. God aften. Kom indenfor. I varmen. Ja. Si, vi er klar til at servere. Ja. Babette siger, vi er klar. Jamen så, lad os da gå til bords. Ja.
husk, vi kan intet smage. Lad os bede med præstens egne ord. Må mit brød i dag mit læme nære, må mit lægen sjælens tjener være, må min sjæl gå fremad Gud til ære. Amen. Du siger ikke noget om maden. Ikke et ord. Ligesom med brylluppet i Kana, maden har ingen betydning. Vi vil ikke skænke det en tanke. Högst besynnerligt. Amontillado. Den bästa amontillado jag någonsin har smakat. Detta är otvivelaktigt äkta sköldpaddssoppa. Vilken sköldpaddssoppa. Nu, Erik. Champagne. Et glas til alle. Et pour le général, hver gang det er tomt. Javel. Det må være en slags limonade. Den är god. Aha. Værsgo. Tak. Det här är ju Blinis Demidov. Det här är bestämt Veuve Clicquot 1860. Ja. Jeg tror bestemt, vi får sne hele dagen i morgen. Jeg glemmer aldrig mit første møde med præsten. Og den prædiken, han holdt. Jeg var en dønig, en slagsbror. Jeg har bestræbt mig på at blive en god kristen. Kan I huske, hvad han lærte os? Gør en lille, elske hver andre. Ja. Kära vänner, jag kan försäkra er att prästens prediksamling tillhör vår drottnings käraste läsning.
Chérie, i de store glas. Hvor sæt de? Den er god. Den er god. Mm. Kan I huske dengang, da præsten havde, ja, det var jo altså nærmest et mirakel, havde lovet at holde juleprædikenen i landsbyen på den anden side af fjorden. I 14 dage havde vejret været så hårdt, og ingen skipper eller fisker turde krydse fjorden. Folkene i landsbyen, de var ved at opgive håbet. Men præsten han lovede dem, at kunne han ikke få en båd til at bringe sig over, så ville han komme gående på bølgerne. Og se, 3 dage før jul, så lagde stormen sig. Og det satte ind med så streng en frost, at fjorden frøs til fra bred til bred. Og dette var aldrig sket i mands minde. I Paris vann jag en gång en ridekonkurrens och blev därefter firad av de franska kavalleriofficerarna med en middag på en av stans modernaste restauranger, Café Anglais, där kökschefen förbluffande nog var en kvinna. Vi fick Caille en sarcophage, en rätt som hon själv komponerat. General Gallifet, som var värd för kvällen, förklarade att denna kvinna, denna kökschef, var kapabel att förvandla en måltid till en slags kärleksaffär. Ett älskogsförhåll där man inte längre kunde skilja mellan fysisk och andlig aptit. General Gallifet berättade att han förr utkämpat dueller för en vacker kvinnas skull. Men att det nu inte längre fanns någon kvinna i Paris för vilken han ville utgjuta sitt blod, utom för denna kökschef. Och var känd som tidens största kulinariska geni. Det vi nu äter är just Caille en sarcophage. Halleluja. Men det är verkligen Caille en sarcophage. Ja, det är det. Mennesket skal ikke bare afstå fra, men også nægte enhver tanke på mad og drikke. Først da skal han spise og drikke i den rette ånd. Som præsten altid sagde, kære brødre og søstre, det eneste, vi får lov til at tage med fra dette jordeliv, er det, vi har givet bort. De kære to, de bliver rige i det næste liv. Erik. No.
Smakar det, tant? Ja, stormen har lagt sig. Vand in de små glas. Værsgo. Nej, se så härliga druvor. Og de nåede til Eskolddalen og afskar en ranke med en drueklasse, som der måtte 2 mand til at bære på en stang. Barmhärtighet och sannhet mötas. Rättvisa och fröjd ska kyssa varandra. Människan tror i sin svaghet och sin kortsynthet att hon måste göra sitt val här i livet. Och fruktar den risk hon därvid löper. Vi känner fruktan. Men nej, vårt val är utan betydelse. Den tid kommer då våra ögon öppnas och vi omsider inser att nåden är utan ände. Vi ska blott vänta i tillit och mottaga i tacksamhet. Nåden ställer inga villkor. Och se allt som vi har valt blev oss givet. Allt vad vi har avstått från blir oss beviljat. Ja, vi får också det tillbaka som vi har kastat bort. Barmhärtighet och sannhet mötas. Rättvisa och fröjd ska kyssa varandra. Værsgo. Snøl. Du snød mig grundigt med det læs tømmer, du solgte mig. Jeg snød dig, så faldet drev jeg, der kører på. Jeg vidste det godt. Men ved du hvad? Jeg har lavet et nummer med dig, som du aldrig har opdaget.
Det har jeg fortjent, elskede bror. Brygge. Finns det mer Clos Vougeot? Generalen spørger, om der er mere Clos Vougeot. Ja. Erik, lad flasken stå. Efter kaffe i de små glas. Den lysende i stuen. Ja. Jøks, smag. Fine champagne. Velbekomme. Tak. Tak. Gud velsigne dig, lille Solvej. Gud velsigne også dig, lille Anna. Gud velsigne dig, Christoffer. Broder. Lorenz. Tiden er inde, til vi drager i hjemmet. Generalen og tanten er ved at gå. Tak for jagten. Tak for hjælpen.
Selv tak. Jag har varit hos er varje dag i mitt liv. Säg att ni vet det. Ja, jag vet. Då vet ni också att jag kommer att vara hos er varje dag. Som ännu blir mig förunnad. Varje afton ska jag sitta till bords med er. Inte med mitt läme som inget betyder. Utan min själ. För jag har i afton lärt, kära, att i vår sköna värld är allting möjligt. Smuk aften. Tak fordi du kom. Farvel og tak for i aften. Farvel og mange tak. Tak for en dejlig aften. Tak fordi du kom. Ja, tak for i aften. Tak selv, Christoffer. Klokken slår, tiden går, evigheden os forestår. Lad os da bruge den kostbare tid, tjene vor Herre med al vor flid. Så skal vi nok komme hjem, så skal vi nok komme hjem. Stjernerne er kommet nærmere. Måske kommer de nærmere hver nat. Måske får vi slet ikke sne i år. Halleluja. Babette. Det var en meget god middag. De synes virkelig alle sammen, at det var en god middag. Jeg var engang køkkenchef på Café Anglais. Vi var alle sammen huske denne aften, når du rejste tilbage til Paris. Jeg rejser ikke til Paris. Rejser du ikke til Paris? Jeg har ikke noget at vende tilbage til. Alle er de borte. Og jeg har ikke en penge. Ingen penge? Jo, men de 10.000 franc. Giver du det? 10.000 franc? En middag til 12 au Café Anglais kostede 10.000 franc. Kære Babette, du skulle da ikke have givet alt, hvad du ejede ud for vores skyld. Det var ikke alene for deres skyld. Så bliver du altså fattig nu hele dit liv.
En kunstner er aldrig fattig. Var det sådanne middag, du lavede til dem på Café Anglais? Jeg kunne gøre dem lykkelige, når jeg gav dem mit ypperste. Papa vidste det. Achille, papa. Ja, han sagde, det går gennem verden et langt skrig fra kunsternes hjerte. Giv mig lejlighed til at yde mit ypperste. Men dette er ikke afslutningen, Babette. Jeg føler med vidsthed, at dette ikke er afslutningen. I paradis vil du være den store kunstner, som det var Guds mening, du skulle være. Hvor du vil hen,